Hej alle sammen, og velkommen tilbage til en af mine videoer. Jeg skal starte en ny verden i dag. Øhm, og det bliver nemt, tænker jeg, at starte en ny verden. Og fint spawn. Vi starter bare lige med at få noget wood her. Det var et stort træ, det her. Det opdagede jeg ikke før nu. Men vi får noget træ. Går ned i minen. Jeg kommer nok også til at mine lidt off-camera. Og jeg kommer nok til at bygge lidt off-camera. Ikke så meget. Bare sådan en lille hus, som der ikke bliver det officielle hus. For jeg har allerede en plan om, hvordan mit hus skal se ud. Men den er ikke helt færdig nu, så det kommer til at være senere, at vi laver det færdigt. Men det burde være nok 3 nu. Jeg skal bare lige komme ned uden at slå mig. Og det gør jeg ikke her. Jeg tror jeg går herover og ikke slår mig, når jeg falder ned. Så det var da meget nemt. Det, hvis I ikke vidste det, hvis I allerede vidste det, men hvis I ikke vidste det, så er det her mit yndlings slags træ. Og det er ved at brænde ned. Det er ved at brænde ned. Ja, hele skoven brænder ned, så jeg tror jeg laver base her i nærheden. Måske lidt dernede af. Måske flytter jeg lige lidt væk. Altså jeg kan godt finde nye lavapool. Nej, jeg kan godt finde nye lavapools på et tidspunkt, hvis jeg har brug for det. Det er altid sådan, jeg har spillet Minecraft sidst. Så måske er jeg lidt dårlig. Der er en zombie, der er virkelig irriterende her i nærheden. Jeg mener det. Okay, der er ikke rigtig noget her, men hernede kan jeg i hvert fald høre noget. Men jeg kan lige få et stone tool. Og mine lidt mere måske til nogle helt stone tools måske, eller bare i hvert fald en økse, tænker jeg. Så er jeg vel fint godt startet, fordi en økse det er 9 skade. Men det her det er så dårligt nu, tænker jeg. Og jeg skal væk herfra, for jeg vil få spattet de der zombier. Jeg skal over til et plains, eller ja, jeg kan lige gå over og hugge det der træ. Når jeg er derovre, så kommer jeg tilbage. Okay, jeg har over, og jeg har tænkt lidt over det. Fordi det lød nok lidt dumt, det jeg sagde lige før. Men det er også okay. Fordi at jeg kan bare redigere lidt, men jeg redigerer lidt ud, fordi at jeg lød dum. Og så kan jeg stå og grine af mig. Men ja, okay. Så jeg kan måske godt også lyde lidt slatten. Men jeg er ikke rigtig syg, det er bare lidt sent. Så den her kommer nok heller ikke rigtig ud for nylig. Jeg skal have ikke rigtig så meget redigering, men jeg skal have optaget lidt længere video, så det kan godt være, at jeg kommer videre med den i morgen. Eller endda senere, måske. Og så kommer den nok ud lang tid efter, jeg er begyndt på den. Og der er stadig en skovbrand. Altså, jeg er slet ikke kommet nogen steder hen. Og der er vist kommet en ny texture til torches. Nej, til de der redstone torches. Hvor det sådan, fordi at den update lige nu, det er hvad hedder det er spruce log, det der tror jeg derovre, det vil jeg bare ikke være en del af, fordi at det giver mig seriøst nøje på. Mere nøje end det her. Jeg har bare brug for at
Se, det er de nye hunde. Det er de nye hundetekster. Jeg skal ikke lige slå dem, men de er så søde. Prøv at se dem. De er så søde, de der nye hundetekstures der. Jeg håber virkelig, at når jeg har fået nogle bones, så kan jeg komme et sted hen, hvor jeg kan få nogle hunde. Det kommer bare til at være så fedt, jeg mener, hvis jeg får nogle hunde. Fordi at de er søde. Men jeg skal nok videre i livet, teksten. Jeg ved ikke helt, hvad det der træ, der er mærkeligt træ. Men jeg tror ikke, jeg finder så meget herovre. Det ligner mange øer. Det kan også være, at jeg bare på en stor ø lige nu, eller sådan noget, jeg ved ikke. Men jeg vil gerne lidt over til Spruce, fordi det er sådan lidt sådan mere sådan fladt område. Men hvorfor, bare lige Mojang, hvorfor er det, der er så meget vand i forhold til land? Jeg mener, det er der også på jorden, eller normal verden, men der er bare så få sådan små lande, eller sådan små, bitte små landagtige på en måde. Jeg er et får. Jeg skal også kunne sove i nat, så hvorfor ikke den her? Shit, jeg døde ramme lige nu. Sådan. Der er ikke flere får lige nu. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre, hvis jeg ikke får mere uld. Fordi så kan jeg ikke lave flere senge. Eller jeg kan ikke lave en seng, og så lad det nok lidt dræbe mig. Jeg skal nok stå inde i en boks hele natten, og det har jeg virkelig ikke lyst til. Ej, jeg er det samme sted. Nå, men det betyder bare, at der er meget, jeg kan udforske. Jeg skal over, og det er en god med lige nu. Og nu. Parkour. Jeg er parkourmester. Okay, det er jeg ikke. Jeg kan finde ud af parkour. Er I klar? Okay, det gør jeg ikke, det der. Jeg kan ikke lave det. Men det er ikke glowberries. Raspberries, hvad de her hedder. De er gode med i starten af Men jeg kunne godt lave base her i jeg har lige at sige, hvis der er Spruce sted, men det har jeg ikke rigtig tænkt mig, fordi det er sådan sådan lidt uhyggeligt, men jeg kunne godt finde et godt sted sådan her. Jeg fandt det gode sted, jeg talte om lige her. Kan I se det for jer? Ja, jeg kan se det. Ja, undskyld, jeg troede, jeg lige så et village. Men kan I se det? Der er sådan en cirkel her, jeg kan se så meget, der sker i den her cirkel. Eller ikke. Det kan også være, at jeg lader være med at lave noget. Altså. Det var ikke det. Altså, jeg tror ikke, jeg får lavet så meget i det her lille område her. Men ja, nu er det ved at blive nat, så jeg skal nok lige hurtigt finde nogle får. Kan jeg lave det der? Jeg troede lige, at det her var over. Altså, hvis det bliver nat, og jeg kan få noget 3 stykker ud, så er jeg stort set bare død. Så jeg skal lige have skyndet mig at finde noget uld. Nogle får. Jeg skal skynde mig at finde nogle får. Hvis jeg ikke sådan, ja, jeg har allerede sagt det, synes jeg. Jeg skal lade være med at sige det samme 20 gange. Men hvis der er nogen måde, jeg kan lave det her er især sjovere på at se, eller mere spændende, sådan i mere indtil, så skriv det lige ned i kommentarerne. Fordi så vil jeg meget gerne vide, om I kan lide det. Det er lige ved siden af et snowy biome, som jeg virkelig kan svilde med.
Ja, jeg tror, at jeg siger lyd for meget. Sådan, ja, det der siger, jeg er død, hvis jeg ikke snart finder 2 får mere. Jeg havde creeper så meget. Det der kan jeg ikke gøre hele natten, hvis der kommer skeletter, så er jeg død. Jeg har ikke noget armor. Det er lidt min skyld, at jeg ikke har noget armor, men det er ikke så godt. Jeg gider ikke rigtig spørge mig selv ind i en boks i løbet af natten. Men det tænker jeg lidt, jeg bliver nødt til. Finder et hul, graver mig ned i. Jeg kunne... Ja, jeg tror, jeg bliver nødt til at lave en lille boks til mig hurtigt. Så jeg ikke dør hurtigt. Og så fjerner jeg den selvfølgelig, når jeg er færdig, fordi at jeg ikke er et monster. Ligesom dem, der kommer og prøver at spise mig. Og jeg skal lige have lidt rum hernede i. Okay, ja. Så bliver jeg bare her indtil natten er over. Og nu kan jeg godt se, hvorfor jeg skal bruge lidt plads. Dem kan jeg bruge lidt senere, men jeg kan virkelig ikke se så meget. 2 sekunder, jeg kan lige overslukke lyset. I kan sikkert godt høre det. Ja, jeg kan ikke se bedre med lyset tændt eller slukket. Men jeg tror, at hvad kan jeg gøre lige nu? Jeg laver jeg laver en fakkel. Ja, jeg er ligeglad. Jeg laver nogle fakler, så jeg har lidt lys. Og så graver jeg mig lidt ned. Så når jeg har noget at lave i løbet af natten. Jeg kunne mine efter lidt stone. Der er noget kopper. Ja, det kan jeg lige så godt tage til senere i spillet. Hvis jeg nu vil bygge noget med det. Et hus eller sådan noget. Og hvis jeg tager det lidt lavt, så siger jeg selvfølgelig også til nede i kommentarerne, så jeg kan fikse det. For jeg skal jo ikke have, at I ikke rigtig kan høre mig ordentligt. Så I siger endelig til, hvis at jeg ikke snakker højt nok. Og hvis jeg snakker for højt, så siger jeg det selvfølgelig også, fordi jeg prøver at snakke lidt højt, når jeg taler. Fordi min mikrofon, den er mega dårlig. Altså min, ja. Så I siger bare til, hvis der er nogle ting, jeg kan gøre bedre i mine videoer. Den zombie er virkelig højt lyd. Jeg skal bare vente til natten over. Jeg så lige mit wood i min hånd, og så hugger jeg lige her. Og ser hvor langt der er nede i løbet. Her. Jeg er ikke kommet videre nærmest. Men ja, så kommer jeg bare tilbage, når den er over. Hej, jeg er tilbage, og det er dag. Det er langt inde i dagen ligner det. Ja, jeg var derinde lidt længere tid end forventet. Men nu er jeg klar til at finde noget mere uld og begynde på basen. Men eller sådan en starterbase, ikke rigtig base. Men jeg skal også lige have fundet det der herovre, det her cirkelområde her, fordi jeg skal finde et godt sted, hvor jeg kan putte min base. For jeg måske der i midten senere, men lige starter basen, så ikke lige der i midten. Jeg skal have noget med. Ja, det er da fint. Jeg skal have plantet dem, så jeg spiser ikke for mange af dem. Men lige til start med skal jeg have fundet 2 får. Eller skal jeg begynde at bygge min væg? Det tror jeg gør.
begynder at bygge min base ud af det rigtige træ. Ud af... Nej, ved du hvad, det her kan jeg godt bruge til at bygge min første base med. Det er sådan en starterbase. Jeg tænker også lidt, sådan skal det være. Hvordan skal det være for en starterbase? Bare sådan. Fordi at... hvorfor ikke en... det kunne være sådan lidt underjordisk, men også sådan overjordisk. Så... jeg tror bare lige, at jeg får en stik 3, og så kommer jeg tilbage. Okay. Det kan godt være, at jeg ikke er færdig med at have lige fundet 3 for. Og dig? Jeg har ikke rigtig brug for dit uld, men jeg har brug for din mad. Og... no. Men ja, det var lidt det hele. Og så er jeg sådan næsten færdig med at finde 3. Sådan der. Og så lige det sidste, fordi jeg har noget op i hovedet stadigvæk, så. Ja, så jeg skal bare lige have fundet rundområdet. Jeg tror, det ligger herovre af. Og ja, jeg spiser lige det her æble. Så jeg kan sprinte igen. Nu skal jeg bare til... jeg tænker bare, at jeg skal begynde at bygge min starterbase-agtigt. Jeg tror, jeg får bygget et eller andet her. Måske kan jeg blokke den af eller sådan noget. Jeg tror, der er lidt potentiale her. Men jeg gider ikke til at gå op og ned ad bakken hele tiden, så jeg tror, jeg bygger den heroppe af på toppen af bakken. Eller ja, her. Men først så skal jeg lige hurtigt have placeret dig. Og but. Så putter jeg den der, og så sover jeg lige om lidt. Heroppe putter jeg den, eller... jeg tror, jeg klatter et område ud her. Sådan lige her. Agtigt. Det kunne være her, hvor jeg bygger min base. Der, jeg ved ikke, her. Her, lige uden for solen, når den kommer op, sådan. Lige her. Okay. I kan se, at solen er gået op her omkring. Jeg ved ikke. Men sådan cirka her skal basen være. Så min økse er næsten gået i stykker, men det er okay. Så jeg tror, jeg laver en stone shovel. Og så begynder jeg at glatte området ud. Og så kommer jeg tilbage, når jeg lige har glattet det lidt ud. Okay, alle sammen. Jeg har glattet lidt ud, og jeg har også en idé til, hvordan jeg skal bygge det. Så det er faktisk meget simpelt lavet. Og jeg har allerede lavet forkert. Ja, jeg er god til spillet. Og det er fordi, den skal være 3, sådan der. Og selvfølgelig det her hele huset, I kan se, jeg har glædet lidt med herovre. Så gør jeg sådan her. Så siger 1, 2, 3, 4. Dødt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bum. 1, 2, 3, 4, 5. Og det giver ikke noget mere. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Jeg kan ikke finde noget at tælle. Jeg kan seriøst ikke finde noget til. Nå, men nu har jeg sådan det her. Og det er jeg ikke så vild med, så jeg gør sådan her. Lever livet. Så ja, det er sådan cirka sådan her, at
jeg har tænkt mig, at huset skal se ud. Så jeg tror bare lige, at jeg putter den her, sådan at det ser bedre ud. Og ja, jeg skal nok også lige flytte den her så ind tilbage herover. Sådan. Det ser meget random ud, så jeg... Nej, jeg ved det ikke. Jeg er virkelig dårlig til at bygge hus, men det her det er sådan cirka det, jeg har lavet indtil videre, så til en starterbase, som der også skal se nogenlunde. Så bum, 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 bum. Jeg kommer nok til at sige bum meget. Bum, bum. Jeg skal nok stoppe med at sige det nu, for at de ikke skal høre på mig sige det 1000 gange, mens jeg placerer det her ned. Jeg er så dum. Ja. Men det bliver bare lige en hurtig base her. Det ser sådan der ud. Hvad laver jeg? Sådan der. Det ser fint ud. Og så noget jord, jeg har her. Det siger bum for mig. Det er ikke en særlig sjov joke, kan jeg mærke. Det er faktisk ikke så sjovt, at jeg faktisk... Men hvorfor Mojang? Hvorfor, når man laver døre, så giver du mig 3 døre? Altså, hvad tror du, jeg er i gang med at lave? En 3-dørs system, men ja, det taler vi om senere. Det ser fint ud. Det ser nogenlunde ud. Igen mit bedste arbejde, men arbejder. Ja, jeg kan ikke finde noget at tale, men det ser da fint ud det her, lige til en starterbase. Så I kan se, jeg har sådan lidt plads her, som jeg ikke brugte selv om at det virkede. Men det er fordi, at jeg skulle bruge det her område, som I kan se lige om lidt. Fordi det er faktisk ret fedt, fordi at jeg lavede lige det hele om. Men det er faktisk ret fedt. I skal bare lige se. Fordi så laver jeg trapper, hvis jeg kan finde ud af det. Bum. Og så siger jeg bum. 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 Sådan. Og så tænker jeg, jeg putter et lag til her med. Med det her sådan der, så kan jeg gå op og ned. Så. Ja, som I kan se, bare en starterbase. Ikke så fedt, ikke så godt. Jeg skulle nok ikke have lavet den sådan her. Men nu har jeg gjort det sådan her, så jeg kan fortryde det senere. Så nu skal jeg bare gøre så meget ud af det her, jeg har. Så jeg går bare lige sådan her. Jeg tror det er sådan der. Men ja. Det er fedt. Fint. Så jeg går bare lige sådan her. Med skroven. Det er meget spændende det her. Som I kan se. Og jeg kommer ikke til at putte noget som helst timelapse på det her. Så beklager. Allerede. Jeg tror, det går langt væk herfra, sådan at det irriterer mig. Og så bum, bum,
Ej, ved du hvad, jeg hugger hele tiden. Jeg er ligeglad. Jeg kan lave kiste eller sådan noget, det her. Og så lærer jeg det bare at smide væk, det her. Er der ikke et får her, så er jeg blevet skør. Ja, I hørte det, I hørte det, der. Mad. Mere mad, mere mad. Jeg har brug for så meget mad som muligt. Jeg kommer nok til at lave en forfarm senere. Men ja, det er ikke lige nu. Og så kommer jeg til at have noget træ igen lige her. Så det er fedt. Og bum, bum. Sådan. Og heroppe kan jeg så også få plads til. Så jeg tænker bare, at jeg stiger sådan her, og så laver jeg noget kisteværk her. Og putter ovenpå. Eller nedenunder. Ja, så kan jeg nemmere komme til det. Og så lægger jeg alt det her mærkelige stof, jeg har i det her, ned i den. Og så kan jeg lige sortere min inventory lidt senere. Men nu har jeg i hvert fald sådan en starterbase lige nu. Og så kommer jeg til at lave. Jeg har sådan en skitse her med, hvordan jeg gerne vil have det til at sidde. Det kan jeg så måske lave senere. Det er men jeg kommer nok til at lave større end skitsen. Men ja, den her video begynder at blive lang, så jeg tænker, at det er det, som jeg laver for i dag. Så hej!